siger det ikke er dig, jeg vil have, når det nu engang er kommet så vidt. Dine hænder, dine bryster, dit ansigt, dine øjne, i det hele taget, hvordan er dit? Hvad nu hvis det kun er dit hår, som jeg synes er umanerligt pænt sat op? Eller måden, som du ikke kan stå flyde rundt omkring på og elsker, og alt man kan for nok. Hvad nu hvis du ikke ved, præcis hvad jeg gør? Hvad nu hvis du siger det helt i orden? Hvad så hvis du er flyttet ind i mine tanker og ikke kan få dig ud af mit blod? Hvem siger det ikke dig, som gang på gang over tøj og færd slået i det i mit hoved? Kører rundt og rundt, og så er det fuldt bare over for rødt. Hvem siger har det mindste imod at blive den over, når man lander så blødt? Hvad nu hvis jeg ikke ved, præcis hvad jeg gør? Hvad nu hvis du siger det helt i orden? Er vi så ikke nærmest lykkelige? Kom nu igen, en sådan land passer til den her simple sang. Kom nu igen, en som er sådan det ligner. Det vi kommer for, og som måske var meningen i gang. Rolig, rolig, skulle vi så lige se at komme ned på jorden igen. Sådan kan man ikke, og nogle gange er det deres ting, heller ikke lige nemt. Der er dage, hvor tallerken, når det ryger gennem luften, når det hele kører op på ned. Hvem siger, jeg kan lide at have det sådan, når det er dig, jeg har det sådan med. Du har solgt is i Flensborg, du har gået på tuberskolen, og du tilhører det danske mindretal i Slesvig. Sig mig, hvor mange er I egentlig tilbage i det mindretal? Prøv lige at høre, det hedder altså Slesvig. Det hedder ikke Slesvig, det hedder Slesvig. Slesvig. Ej, prøv lige igen. Slesvig. Prøv at sige Schnitzel. Schnitzel. Ja. Okay, prøv lige igen. Schleswig eller Schnitzel. Schleswig Schnitzel. Jeg har jo kendt dem, siden de var sådan nogle ganske små nogen, hvor stemmerne ikke var gået i overgang endnu. Og tidligere fik de smørbrød, kan jeg høre her i baggrunden. Ja, men nu har de jo fået sådan et stort honorar, så jeg har måttet stå her og spille bordtennis for at få pengene ind. Og det er så dejligt at have fjernsynet som vidne på det, fordi der var jo en af dem, der skyldte mig 20.000 i et helt år for den sidste kamp i Herning.
Men nu regner jeg med, at de der penge, de falder lige herefter, så vi kan betale dem. Ja. Bo Andersen, du er manager for den her beatgruppe TV2. Hvor mange penge tjener I egentlig?